Velkommen tilbage til en video. I dag skal vi se lidt på, hvor mange penge jeg har tjent på YouTube. Jeg har lovet at være så transparent som overhovedet muligt. Så jeg tænkte, at vi skulle hoppe ned i mit YouTube-skaberstudio. Jeg tror, det er et par måneder siden, vi sidst gjorde det. Så det kan jo være, at der er lidt, der ændrer sig. Så lad os hoppe ind og kigge en gang. Det er lang tid siden. Vi har været derinde, det kan jeg godt afsløre. Nå, men det er jo sådan, det ser ud. Der er ikke så meget her, der har ændret sig, andet end at tallet her, det er blevet noget større. Jeg tror, at sidste gang, vi var inde og kigge, der var vi lige omkring 1185 eller sådan noget. Så der er kommet en del flere subscribers til. Visninger de sidste 28 dage, der har jeg fået 79.200, og det svarer til 1.300 timer, hvilket er absurd mange timer. Men det er jo kun super fedt, kan man sige. Min estimerede indtægt de sidste 28 dage, det er 656 kroner. Så man kan sige, ikke alverdens penge, men altså det er da meget sjovt, at man kan tjene penge på sådan en lille bitte YouTube-kanal. Jeg synes i hvert fald, det er lidt sjovt. Det er måske de her tal her, visninger, visningstid der, og subscribers, der rører mig mest, fordi det her, det er stadig, altså det er små håndører, kan man sige. Det er i hvert fald ikke til at være fuldtid overhovedet, langt fra. Der kan man se, det er den sidste video, jeg faktisk har lagt op, det for 3 timer siden. Det er Bjarke. Jeg var ude og løbe en lang tur, og så filmede jeg en reel, hvor han løb på den der cykelbro, der er lige ved Fisketår. Den har ikke fået så mange visninger, men sådan er det. Og en af grundene til, at jeg også har fået så mange visninger, som jeg har, det er, som I kan se her, det ser meget, meget mærkeligt ud. Der er rigtig mange spikes, hvor den ene dag, der får jeg 11.000 visninger, og så dagen efter, den får jeg 1.600, så 8.000, 800, altså så det svinger sådan super meget, og det er på grund af YouTube Shorts. Så det er meget nemmere at få visninger på de her små, hvad skal det være, mellem 10 sekunder og 10-60 sekunder. Så det er meget, meget kort videoer, men de rører ud til Gud og alle mennesker. Og det er også derfor, som I kan se, at jeg har fået lidt flere subscribers, det er så fordi, at de følger de her pigge her. Vi kan jo lige prøve at sætte den op på de sidste 90 dage. Og kig en gang. Der kan I så se, det er nogle lidt andre tal, ikke? Altså der har vi så fået 204.000 visninger. Hvilket er ret meget, men der var også den ene short her, som gik ret viralt. Jeg ved, man kan se dem hernede. Det var den her lørdagstur, hvor jeg bare lige har filmet, var ude at løbe og sådan noget. 17.000 mennesker, der har set den. Det er ret vildt. Så jeg er begyndt at eksperimentere med lidt flere af de her YouTube Shorts, hvilket også er en af grundene til, at det stiger så meget. Og 1.700, og hvis vi nu sætter det op på det sidste år, det er jo måske meget sjovt at se, jamen så har jeg tjent 5.344,88 kroner på YouTube i år. Så det bliver jo alligevel lidt penge. Man kan så sige, at det her beløb her har jeg ikke betalt skat af endnu. Så det skal også lige huskes. Jeg har sådan set heller ikke trukket noget ud endnu. Det står alt sammen inde på min Google AdSense-konto. Så der står det, jeg hygger sig til. Det er en dag, det skal bruges på et eller andet. Om det skal være et nyt kamera måske. Det kunne være meget sjovt, om det bare skal brændes af på løbesko. Men 366.000 visninger det sidste år. Og det er også, som I kan se hernede, at det er primært YouTube Shorts, som indbringer. Så den her, så godt nok 3 løbetips til en hurtigere løber, den er så godt nok også råd rimelig meget sted. Men ellers så er det bare YouTube Shorts hele vejen igennem. Og hvis vi åbner herinde, så kan vi også se lidt mere i forhold til alle de her gennemsnitshastigheder. Det er jo så på alle de her YouTube short videoer. Den er jo ikke så lang, så folk ser dagens løbetur her blevet på 5x400 meter. Der har folk set 9 sekunder. Men den har måske så også kun været 12 sekunder lang, så det giver jo meget god mening. Og i alt, bare lige for sjovt, siden upload. Det er jo ikke så lang tid siden, jeg kunne få blive monetized. Så som vi også kan se, så har jeg tjent 6.300. Alt i alt, så man kan sige, det er lige over et år, jeg har været, haft, kunne have haft,
hvad hedder det, monetize, altså reklamer på YouTube. Og jeg har fået 500.000 visninger. Det er også sådan lidt, det er lidt mange, ikke? Men jeg tror, i takt med det hele, det går op, så rykker mine grænser sig for, hvad meget er. Så da jeg startede, der var 2 subscriber jo mange. Altså, men det er det ikke længere. Nu skal vi gerne op i en 50-100, før det er sådan, okay, nu det er et okay, det er okay portion. Og det samme med visning, altså det er også lidt, altså når man så har fået en video, en skivideo jeg havde lavet, den har jo fandme fået, 45.000 visninger. Så bliver det sådan lidt, jamen, så 300-400 visninger, det er jo ikke specielt meget. Så det rykker sig hele tiden sagt, men jeg er stadig super taknemmelig over, at der er 1.800 mennesker, der gider at følge med på den her lille løbekanal. Og I har tilsammen set 19.500 timer. Jeg tør ikke engang at dividere det op, så man ser på, hvor mange dage det er. Det kan I selv lige lave, hvis I synes, det kunne være sjovt. Men ellers så kan man kigge på, det kunne være, at vi lige skulle ændre den her til sidste år. Nå, her der kan I jo se det meget bedre. YouTube Shorts, de har stået for 55% af alle visninger, så man kan sige, teoretisk set er det kun 1.000 eller 157.000 visninger, jeg kan tjene penge på. De der YouTube Shorts kan man ikke monetize, men det de er gode til, det er selvfølgelig til at trække seere nemmere ind på kanalen, og det skulle så gerne konverteres til en subscriber, forhåbentlig. Det er i hvert fald det, der er fedest. Så kan man se lidt, hvordan seerne finder mig. Det er jo igen lidt det samme, der udspiller sig. Man kan sige, at det man vil prøve på allermest, det er selvfølgelig at få den her søgefunktion og få den så højt som overhovedet muligt. For det betyder, når man også går ind på Google og søger et eller andet. Jamen det kunne være, at jeg søger løbetips til begynderen. Hvad kommer der så op? Bum. Jamen der ligger jeg som, det er så ikke den allerførste, der ligger lige aktiv træning lige under. Men der ligger min video altså på Google. Helt gratis. Jeg har ikke betalt for at få den video til at ligge der. Så det er jo fantastisk, hvis man kan få så mange videoer ud og lægge foran brugeren. Det er jo det bedste. Så den her søgefunktion, det er noget, jeg prøver at se, om jeg kan få højt. Altså den her, så YouTube-søgninger og det andet her med kanalsider, foreslående og subscribers. Det er jo jer, som sidder og ser den video her, som når I får en notifikation, trykker, det er så der, hvor de visninger kommer fra. Så det er ligesom de her tre her, der er de bedste at have. Og man kan sige, at det følger min kanal jo sådan set meget godt, så det er et eller andet måde at gøre rigtigt, kan man sige. Og så kan man også se her, hvor mange eksponeringer man har haft, altså hvor mange gange mine thumbnails er blevet vist foran en potentiel seer. Og der kan man se, at jeg er blevet set et eller andet sted på skærmen, jeg er blevet vist 2.500.000 gange det seneste år. Men det er altså kun 123.000 gange, folk har klikket på, og det giver en click rate på 4,9. Og de her 4,9, det er til dels ens titel og ens thumbnail. Og i og med, at jeg ikke har så meget tid i forhold til, at jeg gerne skulle lægge en ny video ud hver eneste dag, jeg har også overvejet, om man skulle prøve at eksperimentere med at gå lidt ned. Jeg tror bare, at så vidt jeg kan se, kommer der jo mange til ved at have mange eksponeringer og rigtig mange visninger. Men det er jo en god ting, og det er jo lidt det, jeg er bange for, hvis jeg så stopper med at lave rigtig mange videoer, at så får jeg måske 2.000 visninger om måneden. Og det er jo nok lige ikke så mange subscribers. Så det er sådan en hårfin grænse, og lige nu synes jeg også, det er sjovt at lave videoer. Jeg kan godt lide at lægge en video ind, det er som om, det giver mig sådan en lille fix. Så indtil videre, så fortsætter jeg bare sådan. Men det er altså det, man kunne se her. Publikum. Der kan man ikke se så meget de seneste 365 dage. Jeg tror ikke, den er så god, jo længere tid man går tilbage. Det tror jeg også er det, der står her. Nej, det var det ikke. Men herinde, der vil man, lad os lige prøve at sætte den på 90. Ja. Der kan man så se, hvor mange unikke seere, der har været, og hvor mange af de seere, der har været tilbagevendende. Så det her tal, det er jo faktisk heller ikke så højt. Altså hvis der er 148.000 unikke mennesker, der har set min video, men kun 1.000, der vender tilbage. Det betyder, at der er et eller andet, jeg ikke gør rigtigt. Altså mine videoer er jo så åbenbart måske ikke sjove, eller ikke rigtigt. Altså der er noget der, man kunne arbejde med for eksempel.
indtægt, det giver lidt sig selv. Nu skulle vi lige sætte den op på 365 dage. Så kan vi se, at i gennemsnit per 1000 visning får jeg 31,76 kroner. Og hvis vi lige gør sådan her. Og gør sådan der. Det var ikke sådan, man copy-paster på en Mac. Nogle gange så skal jeg lige vende mig til det. Til dollar. Så kan vi se, at det ligger på 4,22 dollar. Hvilket er i den, ikke den høje ende, men man plejer at sige mellem 0,5 til 4 dollar. Det er der, man plejer at lægge, specielt hvis man, eller i hvert fald hvis man går ind og kigger på hjemmesiden, der hedder Social Blade, så det er det, man regner med, at det kan man cirka tage. Så er der andre videoer, brancher, som for eksempel, hvis man snakker om investeringer og penge og sådan noget job, altså finans, hvis man over den sektor, jamen så kan det her tal være helt op på 80 dollar per 1000 visning. Så man kan sige, det kommer også rigtig meget an på, hvilken branche man er i forhold til, hvor mange penge man kan tjene på YouTube. Jeg tror aldrig, at den her kanal kommer til at tjene styrten med penge, simpelthen fordi dem, som sidder advertiser, ikke er villige til at bruge den samme mængde penge på reklamer per 1000 visning, som folk ude i finansbranchen, de er villige til at bruge. Så det er bare game, sådan er det bare. Jeg har jo heller ikke lavet den her kanal for at blive millionær, eller for at tjene penge på det, så det her det er kun en bonus. Og jeg tænker også, at alle de her penge, de bare skal lige direkte tilbage på kanalen. Og jeg har før snakket om de her store videoer med, at jeg godt kunne tænke mig at give penge ud til folk på gaden, eller tage et løbebånd og så stille på strået og sige, jamen for hvert 10 sekunder, du holder World Record Marathon Pace, jamen der får du 100 kroner eller et eller andet. Så work in progress, ikke? Og det her er noget helt nyt, der er kommet. Det er simpelthen research, hvor man kan se, hvad folk søger på YouTube. Så mine seers seneste søgninger, det kan man så se her, hvad det er. Og det kan man jo så bruge lidt ligesom Google Keywords. Altså hvor man kan sidde og se, hvad bør jeg planlægge min næste video omkring. Den er ikke helt optimeret, den her. Det er ny. Jeg ved ikke, om sidst jeg så var den i beta. Og jeg synes ikke, det virker helt optimalt. Men det er altså lidt et lille blik ind i min YouTube-kanal, som I selvfølgelig er med til at og køre, kan man sige. Så jeg tænkte, jeg vil lige så godt være så åben som overhovedet muligt. Så det er stadig småpenge, den her kanal, den tjener, men det er, altså, det går der fremad. Så bliv endelig ved med at like videoen, kommentere også gerne, og husk selvfølgelig at subscribe til kanalen. Så er der ikke andet for end at sige, vi ses næste gang. Hej!